Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag, der skal vi kigge lidt ind i Yoast. Yoast er jo et modul, man bruger, når man skal sidde og lave sin søgemaskineoptimering, og man har et WordPress eller WooCommerce website, hvor man gerne vil have det til at ranke noget bedre på Google. Yoast kommer med en lang række af rigtig fede værktøjer. Et af dem, som vi skal kigge på, det er blandt andet en smiley-ordning. Jeg har tit blevet spurgt, skal Yoast altid være grøn? Og svaret er faktisk ikke nødvendigvis. Lad os straks komme i gang! Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Jakob Blæsbjerg. Jeg er ny på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt business og marketing hacks til, hvordan du driver din webshop fremad, så klik meget gerne på abonner hernede under. Så det, som vi skal snakke om i dagens program her, det er jo Yoast. Yoast er jo et plugin, som man kan bruge til sin WordPress, WooCommerce, website, webshop til at søgemaskineoptimere. Og der er nogle rigtig fine værktøjer i Yoast, som vi vil tage fat på i dag. Der er blandt andet tre fanblader, som vi lige vil kigge på, hvad de betyder hver især. Og så er der også lige et spørgsmål, som jeg tit og ofte får, og det vil jeg gerne svare på allerede her. Skal Yoast altid være grøn? Det er sådan, at når man sidder og bruger Yoast-modulet til at søgemaskineoptimere, så kommer det med en lang række af forslag til, hvad man kan gøre for at forbedre sin søgemaskineoptimering på den pågældende side eller på det pågældende produkt. Det er ikke altid muligt at sørge for, at man får en grøn smiley. Jeg har været udsat for i nogle temaer, hvor man går ind og skriver en lang beskrivelse af et produkt, for eksempel, Yoast bliver grøn, alle er glade, så flytter man en del af sin fra den lange beskrivelse op i den korte beskrivelse af produktbeskrivelsen, og så bliver Yoast ikke grøn, den bliver måske gul. Oh no! I virkeligheden, så er det jo mere en rettesnor. Det er ikke et absolut must og et facit. Jeg vil sige, hvis den er rød, så skal man gøre noget ved det. Kan den være gul? Fint. Er den grøn? Top nice. Yes! Det er bare ikke altid muligt, rent praktisk, også rent, kan man sige, UX-mæssigt, altså usability-mæssigt, når man kommer ind på en side, at den måske flyder over med tekst, eller man gør et eller andet, som måske ikke lige helt hænger sammen. Opnå den grønne smiley så meget man kan. Helt sikkert er det fordi, man flytter rundt på noget. Den har været grøn, og man flytter rundt på noget tekst på sitet, og den så ikke er grøn længere, jamen, så er det ikke ensbetydende med, at dit site det ikke kommer til at rank på Google. Det er måske bare ensbetydende med, at Yoast ikke lige kan se, at nu har du lagt noget kontekst fra en del af siden op et andet sted på sitet. Teksten er der jo stadigvæk, billederne er der stadigvæk, så når Google kommer forbi, så vil den kunne finde det. Og din første indikation af den grønne smiley har vist sig at være helt rigtigt. Så der er altså ikke nogen problemer i det her med den grønne og den gule og den røde. Det er en rettesnor. Er den rød, så er det i hvert fald no-go. Så skal man ændre på tingene. Er den gul? Okay, grøn. Top nice. Så det er mest den måde, vi skal kigge på trafiklyset på, hvis man kan sige det sådan. Jeg tænker egentlig, vi hopper ned i køkkenet, og så prøver vi lige at kigge på de her tre fanblader, og lige får gennemgået Yoast sådan helt specifikt, så du også har en bedre mulighed for at benytte dig alle de funktionaliteter, som Yoast rent faktisk tilbyder i forbindelse med søgemaskineoptimeringen og i forbindelse med social media, det her med at kunne dele på Twitter og på Facebook. Lad os da hoppe ned i køkkenet og kom igen. Åh ja, så lad os få kigget lidt ind i det her Yoast-modul, som jeg synes er ganske fantastisk, når vi snakker om det her at lave SEO-optimering på sin WordPress WooCommerce site. Godt, jeg har åbnet en side her allerede, lidt forberedt hjemmefra, den har jeg sagt. Den hedder Gratis SEO-kursus for basis på plads, og den ligger på themorningshow.dk. Lad os bare prøve at kigge ind i sitet her engang. Det som man møder, når man kigger ind i sitet her, og første gang man kan se Yoast installeret det her over i panelet, der hedder udgiv. Jo, der kan vi rent faktisk se, at det er Yoast, der er med. Der er sådan en lille Yoast logo her, og læsbarheden, altså hvordan er sitet bygget op? Er der luft imellem dine tekster? Er der ikke nogen afsnit, der er for lange? Der kommer den med nogle vejledninger der. Den er jo så grøn, så den er god nok. Så har vi noget SEO generelt. Jamen, den er også god. Godt. Så langt, så godt. Lad os prøve at suse ned i bunden af siden her, hvor vi så finder Yoast-modulet, hvor det egentlig er, at man laver de her forskellige indstillinger af sit title tag og meta tag beskrivelser og sine sociale delinger, og man kan også sætte sit schematic op. Men nu tager vi det lige en af gangen. Det første, man skal gøre, når man arbejder der, det er, at man skal have sin søgeordsfrase, eller det, man gerne vil blive fundet på, det, som Yoast skal måle din side på, tegnet ind her. Jeg vil sige, at den her version af Yoast er faktisk gratis, så det er den gratis version, som vi gennemgår her i dag. Så du kan alle de ting her out of the box. Det koster ikke noget. Hvis vi kigger ned over siden her, så har vi altså en mulighed for at lave de her
title, SEO, titler og vores meta-beskrivelse eller beskrivelse af, hvad det er for noget, man egentlig kan finde ud af på det produkt her, eller den side her, man kan finde på. Hvis du er i tvivl om, hvad de her to ting de er, så kan vi lige prøve at hoppe over på Google en gang og lave en søgning på Nike-sko. Og her der finder vi jo også de her title tags. Title tagget, det er det, der ligger her. Her står der så Nike-sko, køb sko og Nike osv. Og Nike kommer frem to gange, og det er klart, for det er noget med sko, og det er noget med Nike. Det er det, jeg har søgt på. Hernede, der har vi så vores beskrivelse, og den ligger hernede lige så fint. Vi tilbyder gratis ... og det er jo fordi, de ikke har nødvendigvis så styr på de her title og meta tags. Beskrivelsen her er simpelthen for lang, for ellers så burde den her ikke være sluttet med ... i min verden. Men jeg tænker, det er gratis fragt. Det kan også være, at det er med vilje, det er gjort, derfor jeg rent faktisk kan hoppe ind og se, om der er gratis fragt, jeg får. Men det er her, du finder dine title tags og dine meta beskrivelser. Når du laver de her to ting, så er det meget vigtigt, at du har dit søgeterm med, altså din SEO-kursus i det her tilfælde. Jamen, SEO-kursus fremgår her, og det fremgår her. Så det fremgår to gange af min title-beskrivelse, og nede i min meta-beskrivelse fremgår det også. Det er det første ord i rækken. Det er ret vigtigt, det kommer så tæt på starten som muligt. Og så bliver det også lige nævnt en enkelt gang inde i selve titlen her. Når du laver de her beskrivelser, så er det meget vigtigt, at du får en call to action ind, altså du opfordrer folk til rent faktisk at gøre noget, tilmelde sig eller besøge dit site. Et eller andet, der ligesom opfordrer det. Jeg bruger aldrig at klikke her, bruger jeg aldrig, fordi jeg synes, det er måske lidt spamagtigt. Men det her med at få folk til at reagere på det, se mere her, få den her, osv. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har skrevet tilmeld dig her. Og det er jo ligesom opfordring til, at folk skal gå ind på siden og rent faktisk tilmelde sig. Det her er en god idé, når du sidder og arbejder med de her to ting. Det er jo selvfølgelig, at det skal være grønt begge dele, hvis nu vi for eksempel fortsætter teksten opad. På et tidspunkt bliver den rød, og det er simpelthen fordi, at så er der ikke plads til din tekst på Google i Google søgeresultater, så her er du rigtig godt hjulpet. Hvad har vi ellers sådan lige umiddelbart på forsiden hernede af? Vi har en mulighed for at tilføje relaterede søgefraser, hvis vi vælger at betale for det. Det har vi ikke gjort her, så det kommer vi ikke ind omkring her. Du kan lave det som et hjørnestens indhold. Altså er det her i virkeligheden et af dit hovedindlæg sider, eller din hovedprodukt, kategoriside, eller hvad det nu er, jamen så kan du skrive det her, og så vil Yoast faktisk advarer dig, hvis du kommer til at bruge det samme søgeord en gang mere et andet sted, og pege det hen mod, at du skal faktisk kigge på dit hjørnestensindhold. Så det, at dit hjørnesten er hjørnestenen i dit hus, så her hjælper Yoast også rigtig godt på vej. Det her er ikke et hjørnestensindhold, så det springer vi over. I avanceret, der har du en mulighed for, hvis du laver en side, som du ikke ønsker skal blive indekseret af Google af den ene eller den art, så trykker du egentlig bare på nej her og nej herop, og så kan Google ikke se siden, og så vil den ikke blive indekseret på Google. Jeg er jo interesseret i den side her, den skal indekseres sådan der, så meget som muligt. Hvis det er, at du har noget indhold, som ligner hinanden rigtig, rigtig meget, det kan være, at du sidder med tre produkter, som stort set det faktisk er det samme produkt, men det ligger i tre forskellige kategorier, så du har oprettet en eller anden oversættelse og valgt at oprette det tre gange i din webshop, så kan du gøre det, at du hernede i den her canonical URL skriver det produkt ind, eller den URL ind, hvor du ønsker, at det er den side, som du ønsker Google skal indeksere. Så vil den ikke kigge på den side her, men på den side, du skriver hernede i Canonical. Det der i det, det er, så undgår du dobbelt content på dit site. Dobbelt content, det er noget rigtig rod. Det vil vi ikke ud i. Hvis du har nogle sider, der ligner hinanden rigtig meget, og du ønsker en specifik side indekseret, jamen så skriver du sidens hjemmesideadresse eller URL ind hernede i bunden, og så klarer Yoast det for dig. Så på den måde, der hjælper Yoast dig rigtig meget igennem de her ting. Godt. Læsbarheden. Herinde der vil der komme nogle resultater. Hvis der er noget du mangler, så vil den fortælle dig det. Det kan du se her, der er jo fine overskrifter og afsnitslængder og det hele, så der er ikke noget at komme efter i det her tilfælde. Skemaet derimod er noget, som man nogle gange overser. Der har du en mulighed for at fortælle Google præcist, hvad det er for en side, du sidder og arbejder med. Nu vil jeg ikke gennemgå de enkelte elementer hernede af. Der er temmelig mange. Kasseside giver sig selv. Det er jo dit checkout på dit site. Hvis du sidder og har en profilside eller en kontaktside på dit webshop eller website, så er det selvfølgelig sådan en side, du med at gøre her. Det her er bare en standard side for mit website. Du kan få en god forklaring på de her forskellige ting, og jeg skal nok smide linket hernede under videoen. Over på Yoast, som også forklarer alle de her ting ganske, ganske fint, så du kan sidde og få de her ting på plads. Men som udgangspunkt, så sørg for at få dine profilsider, dine about pages på plads i forhold til de her ting, så hjælper du Google med at finde dine ting så godt som muligt, når det skal indekseres rigtigt i forhold til dit indhold på dit site. Kigger vi et skridt længere hen i et fanblad mere herhenne, så har vi jo den, der hedder social. Og social, det der, hvor man kan lave sin, kan man sige, opslag i forhold til at få det på Facebook og Twitter, og hvor man ellers skal dele det hen. Her kan du skrive en anden tekst, end den du bruger i din SEO-tekst. Her har jeg valgt den samme, fordi den giver mening. I det her tilfælde, man kan vælge at skrive en anden tekst. Du kan sætte et billede ind her, og det gør man egentlig meget simpelt ved at replace image.
så vælger du egentlig bare et billede i dit billedkartotek, eller du kan uploade et nyt billede. Husk, at når du bruger det til Facebook, at det helst skal have de her 1260x870, mener jeg, det er i størrelse. Og så er du rimelig sikker på, at det ser godt ud. Det kommer til at se godt ud ude på Facebook. Du kan lave et specielt opslag, hvis du har noget andet, du vil have på Twitter, så kan du gøre det hernede. Så det er virkelig de her faneblade, der ligger. Nu fik jeg sagt før, at der er tre, fordi jeg tager egentlig lidt den her læsbarhed, lidt som en, man egentlig bare får rød en gang imellem, og så tjekker man den ud. Men ellers så er det herinde, vi ligesom udfylder tingene. Vi har vores SEO, altså hvordan skal den her side blive fundet på Google? Hvad er det for en title og metatag, vi gerne vil have skrevet ud? Hvad er det her for en type side, vi er med at gøre? Sørg for at få det klikket rigtigt af. Som udgangspunkt, så er det altid et website, man er med at gøre, men er det en omside, eller er det et produktside, så kan du lige tjekke det af her. Og har du det her social settings, jamen så kan du lige sørge for, at du rent faktisk får delt det rigtigt med det rigtige billede og den rigtige tekst på Facebook og på Twitter. Så det var egentlig, hvad jeg ville sige her omkring Yoast. Jeg tænker egentlig, at vi lige hopper op i stolen og slutter udsendelsen af. Og ja, så fik vi kigget på Yoast. Jeg synes jo, Yoast er intuitivt, og det er nemt at bruge. Der er rigtig mange ting i det, som gør det meget nemmere at søgemaskine optimere sin WordPress-site eller sin WooCommerce-webshop. Det, som jeg lige vil slå en krølle på her, bare super kort, det er, sørg nu for, at du laver de her title- og metatag-beskrivelser, at du simpelthen får lavet noget call to action. Det kan ikke nytte noget, at man maler en skønskrift op, og man glemmer at spørge efter ordren. Man skal simpelthen spørge efter ordren. Særligt fordi, at de her title- og metatag sådan set bliver fundet, når folk de kigger et organisk resultat på Google, på søgemaskinen resultatet, og det gør det altså ikke noget, at du lige skriver se mere her, eller find den her, eller noget, der er tilsvarende i den retning, for ligesom at give folk en grund til at trykke på det. Det er jo sådan, at hvis du fortæller folk, at de skal gøre noget, så er der en større sandsynlighed for, at de gør det, end hvis du ikke fortæller dem det. Det kan ikke nytte noget, at jeg viser dig en fantastisk stykke kage, og jeg måske ikke lige byder dig på et stykke, så kan det være, at du går over til buffeten og tager din egen. Og det er lidt det samme, der kan ske på Google. Hvis du frembyder den perfekte tekst, der står smukt og uden stavefejl og knivskarpt, jamen så kan det være, at folk tager teksten enten ovenover eller nedenunder, fordi der står se mere her eller find den her. Det er det, folk de gør. Så prøv at se, om du kan få de her små call to actions indopereret i dine tekster. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til Yoast eller noget af det, vi har været igennem i dag, så er du meget, meget velkommen til at lige lægge en kommentar hernede under, så vil jeg meget, meget gerne komme tilbage med et svar så hurtigt, som jeg overhovedet kan, og lige hjælpe dig på vej i mål, hvis du sidder og har nogle opgaver med Yoast, som du måske lige umiddelbart tænker, at jeg kan godt bruge lidt mere hjælp til det. Hvis du godt kunne tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks, så er du meget, meget velkommen til at trykke på abonner. Hernede under, stik den gerne lige et like også videoen, hvis du synes, den var god, og tryk på klokken, så får du også en alert næste gang, der er en video. Et sidste tilbud til dig i dag, det er, at jeg har lavet et SEO-kursus, bestående af 5 videoer, og det er du meget velkommen til at gå ind og snuppe. Det ligger inde på www.morningshow.dk/email. Der kan du tegne op kvitterfrit til et kursus, der består af 5 videoer, og trækker dig gennem al basis og lidt avanceret søgemaskineoptimering, så du virkelig kommer til at rank højt med din webshop eller website. Tilbage er der bare at sige, at jeg glæder mig sindssygt meget til, at vi ses igen. Ha' det fantastisk. Vi snakkes ved. Hej.